Sådan laver du en kalender. Du starter din bestilling ved at klikke på fotokalender. Her kan du vælge mellem flere forskellige typer af kalendere. I venstre side har du nu adgang til alle dine billeder. De billeder du ønsker i de forskellige måneder, trækker du bare over i feltet til højre. Bemærk: billederne bliver ikke fjernet fra din computer, men blot kopieret ind i kalenderen. Du kan vælge mellem forskellige typer af sidelayouts, passepartouts og antal billeder per side. Tryk da på Layout. Du tilføjer et nyt layout til siden ved at trække det over i feltet til højre. Du kan vælge mellem mange typer designs ved at klikke på Design. Det er muligt at downloade flere varianter af baggrunde og cliparts. Tryk da på Download flere. Ved at højreklikke på billedet får du en række forskellige redigeringsmuligheder. Ved at dobbeltklikke på et billede får du også en række muligheder for at tilføje forskellige effekter. Her kan du f.eks. ændre billedet til sort-hvid, fjerne røde øjne og meget mere. På kvalitetsindikatoren øverst kan du se, om billedkvaliteten er egnet, eller om du måske skal finde et andet. Du kan når som helst gemme din kalender og fortsætte opsætningen, når det passer dig. Det er muligt at ændre både placering, størrelse og rotering ved at benytte de små håndtag, der kan ses, når du har valgt et billede. Husk at vælge hvilken måned kalenderen skal begynde med og i hvilket år. Når du er tilfreds med alle sider i kalenderen, anbefaler vi, at du trykker på Vis Preview.
Det er her, du kan se, hvordan den færdige kalender kommer til at se ud. Når du trykker på bestil, bliver du spurgt, om du vil lægge din kalender i varekurven, og om du vil gemme filen. I varekurven har du overblikket over din bestilling og hvad den koster. Husk at se efter, om varekurvens indhold svarer til dine ønsker. Du kan nu gå tilbage og bestille andre produkter, eller du kan gennemføre din bestilling.